Hej, jeg sidder her sammen med to tidligere hashpåvirkede teenager, Omar og Smokey. Hvad fanden laver du pisse, eller hvad, mand? Du er ude til Smokey. Ja, det er godt du. Nå, men Omar, du er jo nu 17 år gammel. Hvad har hashen gjort ved dig? Altså, lige nu, ikke, og der går jeg på broden, ikke også. Du ved, altså, produktionsskolen, ikke, og altså, sidste år, der var jeg jo stærkt påvirket af jointsene, og ja, du ved, mig og mine homies, vi røg jo hver dag efter skole, nogle gange i frikvartererne, og vi bare tog røgndrupper lige bagefter. Men så lærerne ikke fattet mistanke af os selvfølgelig. Men vi blev opdaget på et tidspunkt om bag cykelskuret i weekenden, når jeg skulle købe lidt varer til drengerne og sådan noget, så skulle det altid være det dyre, bare for at gøre dem glade og sådan noget. Så. Men der røg alle mine konti-penge på, og det er sådan faktisk først nu, min økonomi er begyndt at køre igen. Fordi hjernen, der er ikke så meget tilbage af den. Så jeg er utrolig så nemlig for at gå på prutten sammen med Smokey. Ja, okay. Og dig, Smokey, du har kendt til stoffet i mange år, blandt andet opvokset med det på Christiania. Ja, det er korrekt, du. Hvad er det egentlig, du foretager dig lige nu? Jeg skulle faktisk lige til den fed, du ved. Til daglig, der går jeg på broden og sammen med Omar og resten af flokken. Vores homies, som vi kalder den, fra Christiania. Om aftenen, der arbejder jeg i en 7-Eleven butik. De fleste af pengene går på hash og andre stoffer. Ja, nogle af pengene går selvfølgelig til mad, du ved. Man skal jo have noget mad. Jeg anbefaler røgen, så vil jeg ikke anbefale jer derude. Den eneste grund til, at jeg er begyndt at ryge og komme i et misbrug, det er fordi, jeg havde et svært barndom. Mine forældre, de var også misbrugere. Ja, min far slog min mor, du ved. Ja, nu er jeg begyndt at ryge. Ja, sådan er livet en gang imellem, du ved. Jamen, er der så noget, du har fortrudt, eller noget, du vil gøre om? Jeg har sgu ikke fortrudt noget. Hashen gør mig lykkelig, og jeg glemmer al fortiden, og det er som om livet starter forfra, og ja, du ved. Men nu vil jeg sgu ud og smutte og ryge en fed eller to. Hvad, Marker? Glemte du noget til mig? Ja, du kan sgu få resten. Perfekt, man. Tak. Så synes jeg, vi skal gå ud, og så synes jeg, vi skal stoppe her. Så synes jeg, vi skal gå ud og tage noget frisk luft. Ja, jeg takker for det interview. Det skulle være en fornøjelse, gutter. I må have en god dag. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting.